Hej alle sammen, jeg hedder Anne-Grethe Bjarup Riis. Vi er hvidesnilsøstrene. Jeg er Tulle. Det er min søster Gerda. Gerda, hun er kun 17 år. Sneller! Jeg ved ikke, hvordan det skal gå. Da Reiner Grasten, han sender mig manuskriptet til Hvidestengruppen 2, de efterladte, der får jeg simpelthen et chok. Fordi jeg anede ikke, at den historie eksisterede. Det var altså faktisk skræmmende, synes jeg, at det er fuldstændig gået hen over hovederne på os. Jeg blev jo også spurgt, hvorfor vil du lave en to, og mændene er jo døde, og krigen er jo slut. Men det var den jo ikke. Den var jo ikke slut. Altså, de der to piger, Tullefil og Gerdafil, hvad de blev udsat for ned igennem Tysklands rædsler, jeg synes, det er så sørgeligt. Jeg synes, det er så grufuldt og sørgeligt og forfærdeligt, og det må ikke ske. Nat og togefanger, det er fanger, der forsvinder. Ingen ved, hvor de er, hverken myndigheder eller familierne. Rygtet siger, at det er et hemmeligt dekret udstedt direkte af Hitler. Udelukkende for at skabe frygt. Jamen, filmen er jo et historisk dokument, fordi du kan ikke læse, du kan ikke bare tage en bog ned af hylden og læse, eller se et program, eller et eller andet. Det er helt nede i personlige breve, digt skrevet på toiletpapir, dagbøger, interviews, og finde for eksempel Pie Bostrups erindringer, som hun, den lille bitte bog fra 1998, og et interview, som Grete Jensen giver, da hun er 90 år og har fået hjerneblødning og sidder med sit barnebarn, der skal hjælpe hende med at fortælle historien og sådan noget. Det kan du jo ikke bare finde. Det har været jo et gigantisk researcharbejde og få alle de komponenter til at altså snuppe det fra det, altså, så det kan blive et manuskript, så det kan blive en fortælling. Så ja, Hvidestengruppen tog de efterladte. Det er et historisk, det er blevet et historisk dokument. I 2017, der læser vi en artikel som Gulle Fil, den lille pige i filmen, som er midt i 70'erne nu, som har kørt kroen. Hun giver et interview i 2017, og der åbner hun op for, hvordan hendes mor, Tulle Fil, var ekstremt påvirket af det, hun havde oplevet nede i Tyskland. Det var jo sådan en tid, hvor man ikke snakkede så meget om det. Så det er jo også sådan, jeg tror også, at det har været kvag Hvidestengruppen 1, at hun har begyndt at tænke, jamen altså, det hjælper jo noget at tale om det og se det og sådan noget, så hun har fået en styrke til at åbne op og snakke om det. Og der var det, at Reiner og jeg snakkede om, at der ligger jo en kæmpe ufortalt historie her. Hvad pokker skete der egentlig med dem? Jeg synes, det er helt vanvittigt at tænke på, også med Gudrun Fil, som er på kroen. Det er jo nærmest en helt mytisk fortælling. Hun har mistet sin mand, sin søn, sin svigersøn, hendes to store piger skal zone dom nede i Tyskland. Hun ved ikke, hvad der sker med dem. Hun skal tage hånd om hendes mindste datter, samtidig med, at hun skal passe barnebarnet. Det er mytisk stof. Det er en kvinde, altså, som ikke kan få det værre. Og det synes vi, der var. Det portræt er ikke blevet lavet. Og vi har ikke lavet med pigerne, hvad der så sker med dem. Så derfor krydsklipper vi jo frem og tilbage og følger Gudruns kamp for at finde pigerne. Og vi følger pigernes kamp for overlevelse nede i fængslerne. Hvad siger du, når du ser morgen? Jeg ser dem derhjemme. Jeg ser min lille gulle pige. Altså, man kan jo næsten ikke undgå at mærke det historiske vingesus, fordi vi står på Hvidesten Kro. Vi er de her steder, hvor tingene er sket. Selvom vi har bygget fængselscellerne, så tog vi jo til Letland og optog inde i et fængsel, der først blev tømt i 2019 blev det tømt. Så det emmede af krigsfanger og fanger og dårligdom, og altså fængselsgårdene stod der og sådan noget. Det var at rykke ind i det. Altså, det var nogle gange, altså, så blev man sgu nærmest i tvivl om, om man var der i virkeligheden, fordi det hele, det stod så autentisk. Og spillerne og kostymer og makeup og altså det hele, det var som at træde ind i 40'erne, i start 40'erne under krigen. Det var, ja, hæsligt. Og lige nu er det jo fuldstændig vanvittigt, at det sker igen
i Ukraine. Jeg havde ikke i min vildeste fantasi forestillet mig, at vi skulle have en krig i Europa. Og jeg prøvede sådan i starten at tænke, nej, men det er nok ikke sådan en rigtig krig. De bomberne regner ned over byerne, civile bliver skudt, og det, der er så tosset, det er, der kommer en masse efterladte, som vi jo har fokus på i Hvidsten Gruppen 2. Og jeg tror på, at det portræt, vi laver af de kvinder i Hvidsten Gruppen 2, det gør, at vi forstår de flygtninge, som kommer op og skal have asyl hos os. Jeg tror på, at vi forstår dem bedre. Jeg har i hvert fald et helt andet syn på de folk, som overlever krigen, og hvad der sker inde i dem, og hvad for nogle traumer de er fuldstændig fyldt op med. Altså, når der kommer sådan nogle krigsflygtninge der, så har jeg sådan, de har altså været udsat for noget, som jeg ikke helt var klar over. Folk blev udsat for, politiske fanger blev udsat for. Fy for pokker. Jeg har en episode fra Kreaturvognen, hvor der var 60 statister inde og vores hovedcast. Det var sådan, at stemningen derinde var så rædsom. Fordi vi kom ligesom tilbage. I den ene ende, der er alle de her mennesker, der står som sild i en tønde, og i den anden ende, der er der fire tyske kvindelige fangevogter. Når jeg sagde ja tak, og vi sluttede optagelserne, så bryder statisterne sammen i gråd. Altså. Det er så voldsomt at komme tilbage til de her rædsler, når det fysiske og dekorationerne, når de er så autentiske. Så det er nærmest som at være der. Så vi cracker ikke en joke lige, når der er blevet sagt tak. Vi står faktisk og holder om hinanden og tudbrøler for at få oplevelsen ud. Altså. Og det er heller ikke sådan, at så skal vi cracke jokes. Vi bliver i det stille og roligt. Faktisk spillerne tog musik på lige for at blive i stemningen, for ikke at komme ud. Og lige præcis, og jeg forbød faktisk at cracke jokes holdet. Jeg vil ikke have det. Så for at blive i koncentrationen, så tog de musik på ørerne og gik for sig selv for at blive i det der. For det er svært at komme, altså når man har siddet i sminken, ikke? Altså, så det er svært at komme derhen, hvis du hele tiden skal cracke jokes, og så skal du ned i følelsen igen. Så spillerne skulle bare have ro, og så kunne du tage musikken af, og så placerede jeg dem, og så tog vi den igen og gik til næste scene og sådan noget. Så en dag var ekstremt krævende for os alle sammen. Ekstremt krævende. Hvordan vil du fejre befrielsen? Jeg vil tage en knaldrød kjole på, og så vil jeg gå over ned ad strøget. Hvis man ikke tror, så er der ikke noget håb.